Okay, så blev det lørdag, og der er bestilt taxa. Det er i morgen. Og vi er 30. Det er lige på Piccadilly. Så sidder jeg i dag. Kaffe og... Jeg har lavet noget dansk vand. Det er sgu meget hyggeligt. Det vil jeg se. Meget hyggeligt her. Det er bedre end at sidde på morgenkommet. Nej, det er sgu ikke sikkert, at det er så sjovt, baby. Ja, ja. Halv ferie for en ende. Ja, det er godt, at snart skal til Mallorca. Skulle jeg stadig lidt for kød. Skulle jeg ikke kunne prøve at sige det i søndags. Ja. Kiss, kiss. Nå.